ikke så meget tid tilbage, så jeg tror også, at vi skal begynde at gå ned til den der sol. Okay, jeg buffer det. Jeg buffer det. Og løbe ned og bare trykke på elevatoren. Jeg vil nakke ice-trollen. Jeg troede du ville hoppe ned for at nakke den der ice-troll. Det ved jeg sgu ikke, jeg ville sgu op, mand. Jamen sgu da ikke, når den kan skubbe os ud over. Vi kunne sagtens stakke. Vi har fucking godt gear. Altså, vi er 2 mennesker, vi kan sagtens stakke. Jeg kan heal dig, jeg kan kaste protection spells. Altså... Ej, tror du ikke vi havde tid? Vi havde masser af tid. Du kunne jo se på tiden, der var masser af tid tilbage. Der var en tredjedel af den totale tid tilbage. Så hvis der er 15 minutter i et map, så er der 5 minutter tilbage. Så du tror ikke vi kan nakke en ice-troll på 5 minutter, eller hvad? Ej, det tror jeg godt. Nej, så har du fandme ikke spillet dig særlig meget mod ice-troll, så. Det var virkelig noget om det der, men altså du kan jo ikke bare hoppe ned og så forvente at den ikke skubber os ud over. Du ved jo at den skubber folk, altså hver gang du bliver ramt, så flyver du bare 5 meter tilbage jo. Og det var lige præcis det der skete jo. Jeg tror bare vi skulle have koordineret præcis hvad det var du ville gøre, fordi jeg troede vi det hørte jeg da ikke sige. Det tror jeg heller ikke, det var det du sagde faktisk. Jeg kan godt lide